Mikkel skriver, hvorfor pokker har I tænkt jer at stoppe en god ordning, som forældrekøb er var? Det bliver jo ikke kun brugt af mega rige, men også af folk med normal indkomst. Vi har ikke tænkt os at stoppe forældrekøb. Vi har tænkt os at stoppe den mulighed, der er at gøre det med en særlig skattebegunstigelse, hvis man gør det som egen virksomhed. Og det er simpelthen, fordi vi synes ikke, det er rimeligt, at der skal være en skatterabat forbundet med det, som betyder, at dem, der har den mulighed, de stilles lidt bedre i skattesystemet end alle dem, der ikke har den mulighed. Fordi det er jo lidt sådan, at når man giver nogen en skatterabat, ja, så er det jo så alle andre, der betaler den. Og det er det, vi synes er urimeligt. Jeg kan godt forstå, at folk, som har penge og investerer, at de gør det for at hjælpe deres børn. Det kan de stadigvæk gøre. Det kan stadigvæk være en sund investering, men de kan altså ikke få skatterabat længere. Det synes jeg egentlig bare er rimeligt.